Det er over. Jeg ved ikke engang, hvor målet er, men det er et eller andet sted over, hvor ATV'en holder. Hvor henter vi? He's saying, get on with it, move. You don't have to be scared, Sven. He's very vocal. Dasha, der fik du din overmand. He's on the defense. Just let him go down, Sven. Uh-oh. Der er muligvis kiks i den lomme. Dear to my sir. They're very sweet dogs. Yes, I can see. But one, Chris, we've just realized today he's 9.5, isn't he? Ja, hvad er det for noget? Hvad sagde vi? Den vil gerne have mor med, kan jeg se. Ja. Ja, det var nummer 17 af... Det er nummer 19, måske. Ja, ja. Gå langs med hækken. Ja. Jeg håber på god vildt. Det er rigtig forvirrende at finde ud af. Skal vi se, der var nok? Godt, godt, ja. Yeah.